Der er jo ikke nogen, der kan forvente mirakler. Vi er i en svær tid lige her nu, og det er dybest set medlemslandene, som skal sikre, at de har den politik, der gør, at vi får mere vækst og beskæftigelse. Det er vi jo godt i gang med hjemme i Danmark. Men vi kan gøre noget her. Vi har blandt andet en ungegaranti, og vi har nogle særlige midler, vi kan bruge i forhold til de unge. Og mit budskab i dag vil være, lad os nu komme i gang med nogle af de ting, vi har besluttet og sørge for, at de kommer til at virke derude. Der er jo nogen, der har talt om, at den sparekurs, som har været fuldt for mange lande igennem en række år, at den skal lægges om, at man er simpelthen nødt til at gøre noget mere. Hvad vil du sige til de kritikere af den kurs, der har været lagt? Vi bliver nødt til at holde op med at tro, at det her er et enkelt valg mellem at spare og sætte gang i væksten. Man skal gøre begge dele. I Danmark har vi fået styr på økonomien, vi har reformeret vores økonomi, og samtidig har vi sat gang i vækst, sådan at vi skaber flere arbejdspladser. I Danmark har vi for eksempel det højeste niveau for offentlige investeringer i 30 år, samtidig med, at vi har styr på økonomien. Og det har så også betydet, at vi er et af de få lande, som har en såkaldt AAA rating, så man skal gøre flere ting på samme tid, og det er simpelthen for simpelt det der med, at man skal vælge det ene eller det andet.